Workout nummer 3. 10, 20, 30, 40, 50 hand release push-ups. Ned ad rammen med lår og bryst på gulvet, have kontakt med gulvet, løft hænderne fra gulvet og pres op. 1, 2. Man må ikke løfte først med bryst og så derefter med lår. Det er no rep sådan her. Det er no rep, vi skal løfte med lår og bryst samtidig fra gulvet. Efter du har lavet 10 hand release push-ups, så skal man lave 15 meter broad jump. Så jeg starter her, det var min linje her. Så skal jeg starte bag linjen og slutte bag linjen. Så må jeg vende om 7,5 meter. Det skal være 7,5 meter den ene vej, 7,5 meter den anden vej. Man må hoppe så langt man vil. Man må hoppe små hop, men det skal være med samlede fødder. Så man må gøre sådan her, lange hop. Man må gøre sådan her. Man må hoppe så langt man vil. Imellem hvert sæt af push-ups, 7 meter den ene vej, 7 meter den anden vej. 7,5 meter den ene vej, 7,5 meter den anden vej. Efter 5. sæt af 15 meter broad jump, laver vi som buy out, det vil sige det slutning af workout. Du laver 10 hand release push-ups, 15 meter op til 20, 15, 30, 15, 40, 15, 50, 15. Efter sidste 15, så laver vi 150 stadig i samme felt, 7,5 meter den ene vej, 7,5 meter den anden vej. 20 gange, 150 meter, walking lunges. Man skal ned lige og kysse gulvet med knæet. Pas på, at I ikke banker knæet ned i gulvet, men vi skal have kontakt med gulvet med knæet. Man skal over linjen.